Jeg er ny på YouTube her, og ja, og det jeg spiller, det er Minecraft. Det er sikkert godt, hvis jeg kender det. Så ja, lad os komme i gang. Jeg synes, vi skal starte ud med Let's Play. For ligesom lige at få det i gang. Så ja. Det er Minecraft. Så kan jeg også lige vise jer, hvordan man gør det. Jeg har mange. Ja, vi starter. Great. Survival, og så jeg ved det nok, fordi optager vil nok komme til at lægge lidt, fordi ja, det tror jeg bare, det kommer til at gøre. Vi starter. Ja, det er det egentlig godt sted. Jeg starter på snevand der, vand der, og lidt sand der er faktisk mange. Og altså, det lægger lidt. Ja, lad os komme i gang. Der er 3. Gør lige sådan her. Jeg tegner sådan der. Kan vi ikke se så langt, men så lægger det ikke så nær så meget. Start med hovedtræet. Nu kan jeg ikke se så langt. Som så vil gøre, at jeg ikke lægger lige så meget. Så. Bare lige hvis jeg også gerne vil det, så er det bare options og video checkers, og så derop. Man kan også skifte sprog og noget sådan noget derinde. Men men det er bare på engelsk. Selvom jeg er dansk. Rasmus Hultberg. Altså, det er egentlig bare mit efternavn. Der er ikke så mange, der hedder Hultberg til efternavn. Så det er bare lige det, jeg kunne finde på. Så der er ikke så mange træer til mig. Okay, fint. Så laver vi bare workbench. Sådan der. Og pinde. Sådan der. Så er det bare pinde af det. Ja, så skal vi finde ud af, hvor vi gerne vil bo. Jeg tænker, at vi kan bo lige der, hvor der kuldet er. Eller også oven på den der bakke. Jeg synes, vi skal bo oven på bakken. Der er også kulden. Et godt stykke af grav, før vi kommer til. Ja, diamanter og redstone og iron. Et eller andet sted, for eksempel her, kunne jeg godt lige her, hoppe over sådan der, hvis det nu var en blok her, fordi det her, så hvis træet er højt, for eksempel med de her træer, græntræer, så synes jeg, I skal gøre det, så kan I hugge hele træet, det er den begrænsning på, hvor langt.
godt lide huggetræ. Så jeg kan også gøre sådan her. Og så kommer vi det er bedst, fordi så kan vi hugge hele træet. Der blomster. Det kan også lade mig. Jeg kan lige vise bagefter. Nej. Nu skal jeg så vise jer det. Så bor vi heroppe. Og laver lidt hus. Og jeg skal lige det ser sådan peaceful. Nej, nu skal jeg lige være på easy. Det er vist. Nu skal jeg vise jer mit bygningsspil. Der er der med bygningsspil. Det er bare højreklik. Det finder jeg ud af. Ned hos noget træ før. I kan se. Det er lidt fedt der. Til træ. Jeg synes det er sådan der. Ej, jeg ved hvad. Du skulle tage det væk. Du skulle tage det. Undskyld, jeg bander på det, som man er det. Vi må tage det. Præcis det jeg mener. Prøv lige. Den der nu, der været der. Jeg er også lidt den. De to der havde. Så var der sgu ikke noget den sidste. Hvad nu? Der er faktisk to jeg ikke kunne nå. Og så er der selvfølgelig vand. Og blomster. Der kan jeg lige vise, hvad man kan gøre med det. Så er der lige noget rigtig sjovt. Farver. Den her er senere. Gør noget lidt mail. Ja, så får jeg bare gul. Men hvis jeg nu havde en rød, så skulle jeg lave orange. Gul. Bare lige vil se på min farmrækker. Det vil jeg ikke.
Ja. Så sætter jeg pindene sådan her. Jeg vil fylde lige det hele. Sådan der. Så laver vi en skovl. En økse. Og en hakke. Og hvis I ikke lige så, hvordan vi lavede det, så var det. Hvis I lige så, det skal være der. Så laver vi en der og en der. Så laver vi en økse. Og hvis det bare skal være en skov, så skal det være der bare. Og hvis det skal være en hakke, så skal det være der og der og der. Okay. Så simpelt er det. Ja, så laver vi også. Vi skal også lave en dør. Husk ikke glemme det. Sådan der. Det var en dør. Undskyld mig, men jeg kan ikke tillægge. Jeg kan ikke tage det. Sådan der. Så er det jo lidt svært. Ja, det var noget. Vi får lidt hus. Så bare lige ud til. Så får vi et hus. Det var det.